Dag fik lavet en lille tunnel op for os. Skubbet den videre her. Det er gode reaktioner af ham. Han har Ogbute med, der kommer her. Torstensson hjælper lige bagved. Nej, det er flot. Nej, det er sindssygt godt lavet. Og så kommer der lige en sønderjyske fod på. Vanvittig dribling. Det her, det er en god løbeduel. Han skal op i fart mod. Åh, nu kommer han til at træde lidt i bolden, men holder ved den her. Og får afsluttet. Ui, god redning. Forsøg, og det er fremadrettet. Ogbute altså. Nu er han stillet op, og så er der givet tilladelse fra dommeren. Kommer her. Det er godt. Det er så surrealt. Hvad er det vanvittigt. Ej, hvad er det? Flot, flot, flot udført. Kommer igen. Kommer i dybden der til Brandao. Brandao vil godt trække Brandao, så får de så lige glidet her. Så større præcision i afleveringen. Det er en god bold fra Kessløjs. Det er måden at gøre det på. Lige dem. Ui, ja. Ja, ja. God bold. Bare. Kommer her og sender den på tværs. Og de får ikke glidet ordentligt. Så er det udligningen. Og det er lige præcis manden, der var kommet på banen. Greco samler ind. Ja, Greco Jacobsen samler den op. Sparker den sikkert ind. Og det koster du imens på Eurosport Player det hele. Med de bolde det der, er det er rigtig godt. Bare kommer afsted her. Bare kæmpe chance. Det er vanvittigt godt. Det er stensikkert afsluttet, og det er godt bygget op. Alexander Barr også her. Både løbet med afslutning og fremragende. Og det kommer så her. Glider i første omgang, men får den ikke helt nok. Ja. Var det smart? Han får ånden på, man kan ikke forhindre det. Det er jo lækkeri af det der. Det er klasse. Det er fuldstændig vanvittigt. Godt lavet. Det er så meget kvalitet, at de har lige bliver også spillet igennem her. Så første gang på tværs. Ui, en kæmpe, kæmpe mulighed her for at bringe Vendsyssel tilbage. Fløg, han kom på mellemhånden. Ja, det er fremragende sparket, og det går ind. Nej, det gør det. Nej. Det er dobbelt stolpe her. Ja. Der er godt nok mange inde lige omkring målmanden. Det ligger han altså ikke godt nok til, at de kan udnytte det. De holder dog ved her. Og så nu er den der, og det er den. I den grad sat ind af Ogbute, som reducerer. Og så skaber de alligevel spænding her til sidst. Og det er altså en kendskærning her med at se lige jublen der i sønderjyske lejren. De tager alle tre point med 3-2-sejren her.